Andet år i PSG uden Mbappé, og PSG er tættere og tættere på deres anden Champions League-triumf i træk. I den første semifinale i Champions League slog PSG Bayern 5-4. Det var en af de bedste semifinaler i hele turneringens historie, og den bragte pariserne endnu tættere på Champions League-finalen. Selvom PSG smed en 3-målsføring væk og endte med kun at vinde med 1 mål, spillede holdet fuldstændig fantastisk offensivt. Angrebstrioen Kvaratskhelia, Dembélé og Doué var simpelthen fremragende. Men Bayerns angreb var bestemt heller ikke dårligt. Til gengæld lod defensiven hos begge hold en del tilbage at ønske. I returopgøret i München bliver det svært for pariserne at forsvare deres forspring, så den bedste løsning bliver selvfølgelig at fortsætte med at presse på og forsøge at score først, og helst 2 gange. Og hvis PSG formår at holde fast i deres fordel, kan pariserne gøre det, som enhver fan af klubben drømmer om. Vinde Champions League 2 år i træk. Mbappé fortryder måske allerede, at han skiftede til Real Madrid. Hvem tror I går videre til Champions League-finalen?